Hej alle sammen, i den her video vil jeg gerne fortælle lidt om mine veninder, både i virkeligheden og så inde på nogle spil og sådan noget. Ja, og det vil jeg så gøre nu. Den første veninde, jeg gerne vil fortælle om, det er min bedste veninde i virkeligheden, og hun hedder Katrine. Hun er min bedste veninde, og hun går i 5. Jeg går i 4. Men jeg har det bare med at være bedste veninder med 5. klasser. Hun er min 3. eller jeg har været bedste venner med hende hele livet. Men jeg har også haft nogle andre bedste venner og sådan noget. Midt i og sådan noget. Men det er lige meget. Katrine, hun er rigtig sød, og hende har jeg det rigtig godt sammen med, og hende har jeg et godt grin med. Så ja, hende kan jeg godt lide, og jeg elsker hende bare. Hun er en af de bedste venner, man kan ønske sig, og en af dem, jeg har. Selvom hun godt kan være lidt en bisse nogle gange. Anden veninde, jeg gerne vil fortælle om, det er også i virkeligheden, og hun hedder Kina. Hun er også rigtig sød. Jeg ser hende bare ikke særlig tit. Men jeg elsker hende stadig. Og noget, men ja, og hende kan jeg også godt få et godt grin med. Ja, der er ikke særlig meget, jeg vil fortælle om personerne. Jeg vil bare gerne fortælle lidt om, hvem jeg har som veninder, og hvad de hedder og sådan noget. Altså, hvor mange gode veninder jeg har. Så har jeg en, der hedder Jenny. Hun er også sød, men hun kan godt være irriterende nogle gange, fordi hun hele tiden vil fortsætte på folks historier, og hun vil hele tiden gentage en, eller det gør hun hele tiden. Og så, hvis man siger noget til hende, så hører hun ikke efter, og hvis man, nej, hun er heller ikke særlig sød mod min lille søster. Nej, det er hun ikke, og det kan jeg ikke lide. Nå, nu til en inden for bogsupermodel. Der er min bedste veninde, en der hedder Maria L4, og hun er vildt sød. Hende har jeg det rigtig godt sammen med, og jeg har været bedste veninder med hende i rigtig lang tid. Hun er heller ikke så tit på, men hun er det værd. Hun er rigtig sød, når man lige først skriver med hende, og så er hun også 11 år, så hun klinger lige til mig. Og jeg håber også, du ser den, Maria L4. Det har du lovet mig i hvert fald. Nå, men jeg har selvfølgelig flere veninder og sådan noget, men ja, det er jo lige meget. I skal bare høre om det bedste, jeg har. Og sådan noget. Jeg kan også godt lige sige 2 inden for Go Supermodel. Min anden bedste veninde inden for Go Supermodel er rigtig svær. Men altså, jeg har jo en, der hedder Stefkat, og det er jo Katrine, så det er lidt snyd. Men hun er selvfølgelig min anden bedste. Nej, hun er selvfølgelig min anden bedste veninde derinde, altså. Men ja, det var egentlig om mine veninder og sådan noget. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Ja, det håber jeg rigtig, rigtig meget. Woo! Er det ikke bare smart, hvis I kan se det overhovedet? Nå, men